Hej og hjertelig velkommen tilbage til endnu en video inde fra Omega serveren. I kan se her, at mit skin, det er bare blevet fint igen. Jeg ligner mig selv igen, woo! Det er nemlig sådan, at i de sidste par videoer her, der har jeg nemlig haft et Halloween skin på, så jeg ser en lille smule uhyggelig ud. Men det har jeg fået fjernet nu, for nu er det ikke længere Halloween, så nu er jeg gode gamle festdame. Yeah! Okay, jeg skal prøve at vise jer nogle af de ting, som jeg har lavet siden sidst. Og det er blandt andet, at jeg har fået indrettet noget af det hus her, der er et lille skab her, og ja, ej, jeg har faktisk ikke fået indrettet vildt meget. Jeg har fået lavet et kæmpe kistrum. Overvej lige det her. Damn, det er sygt badass. Der er dobbeltkister til alle de ting, man kommer til at skulle bruge, og ja, der er alt muligt forskelligt. Jeg har simpelthen bare lavet et kæmpe kistrum her, det tog rimelig lang tid, for jeg har ligesom gemt kisterne i væggen, og så sat sådan en glowstone inde bagved. Jeg ved ikke, om man kan se det sådan lige der. Lige den her lille kant herinde, der glimter og lyser op. Det ser i hvert fald mega godt ud. Og så har jeg selvfølgelig lavet, ja, bare alt det nødvendige, ovne, crafting table, smokers, ja, blast furnace og alt det der. Og så har jeg selvfølgelig kister til alt det, vi skal bruge. Så det er ikke tosset, det er ikke tosset. Og så er sådan noget, jeg synes, der er en lille smule sjov. Det er, jeg har sat nogle af de her nether vines op og lavet sådan en lille enchanting room henne. Jeg har lavet det sådan lidt rødt, så synes jeg, det ser godt ud. Og så sat noget glowstone ned i gulvet. Og så selvfølgelig guldgulv, fordi vi skal lige flex at være en lille smule rige. Og så måske en gang i fremtiden, der kan være, at vi kan lave det her guldblok sammen til diamond blocks her. Jeg prøvede at gøre det, men jeg havde desværre ikke helt nok, for jeg har altså brugt lidt på tools og sådan noget. Nå ja, angående tools, overvej lige den her økse her. Efficiency 4, mending, ja, ikke mending 1, eller hvad man kalder, mending i hvert fald. Sharpness 4, unbreaking 3. Altså den her økse her, den er et meget, meget farligt dødbringende våben. Plus, at den er mega hurtig til at hugge træ, og den smadrer rimelig godt, og den er mending. Og det er nemlig sådan, at Natasha henne på serveren af Juice Cast, hun har været forbi med en netherite ingot. Og den her netherite ingot her, den kan vi sætte på vores økse, så vi kan få netherite tools. Og det er noget af det, vi skal i den her video her. Vi skal skaffe noget netherite. Og det netherite, det er ikke lige noget, man bare ligesom sådan lige skaffer. For når man har skaffet fire af sådan nogle netherite halløj over nede i nether, så skal man bruge dem til, eller sådan fire af dem, det går til en af de her. Så er det lavet samlet fire af sådan nogle netherite nogen, for at vi kunne lave den her ene ingot. Og den her ingot, den putter man simpelthen bare ind i sådan en her. Og bum, så bliver den upgraded. Og I kan se her. Damn, vi har vores første netherite økse. Så tusind tak til Natasha for at være forbi med den. Men det er i hvert fald noget, det vi skal forbi i den her video. Derover så har jeg også fået den her mega insane fiskestang her. Den har givet mig rimelig mange ting. Over mig lige alle de her fisk, jeg har fanget her. Bum bum. Men det var faktisk sådan, i sidste video, der spedte jeg om, at I skulle komme med nogle navne. Og jeg har samlet en masse name tags, så nu er jeg klar til at kunne rename en masse, hvad hedder det, vores dyr her. Og det er jo sådan, vi har tre meget, meget flotte papegøjer over i vores hus, som vi skal have renamed i den her episode her. Og jeg har valgt nogle navne, men lige inden vi sådan afslører spændingen af, hvilke navne der blev valgt, så skal jeg lige prøve at vise jer nogle af de ting, vi har lavet siden sidst. Kæmpe, kæmpe træhus. Mega flot. Det har min kæreste lavet, og jeg synes, det er blevet sindssygt, sindssygt godt. Det, hun fandt en lille guide på YouTube, og så lavede hun det meste selv, og så hjalp jeg hende lige der til sidst. Men det er simpelthen sådan et træhus her, hvor det har en lille farm, og så kan man komme op og ned her gennem sådan nogle stiger her ind i træhus, og så kan man ligesom bo her, og det synes jeg er et rigtig hyggeligt sted, for der har en lille altan, man kan gå ud på, hvis man lige skal ud og nyde solopgangen eller noget. Det kan man selvfølgelig gøre, og derudover så er der selvfølgelig også den her, jeg kan sige, fine trappe op til træhuset, så jeg synes det er mega, mega fint. Det er blevet virkelig hyggeligt, at vi har fået så mange forskellige bygninger her i vores by her. Så hernede i vores lille gyde hernede, ja, det nok bliver vores kommende enchanting room, tænker jeg. Eller i hvert fald, det er jo en eller anden troldmandsgrotte, tænker jeg. Men der har jeg lavet det her lille fiskested her, hvor jeg kan stå og FK farm, eller FK fiske. Og der har jeg har fyldt alle de her keys der. Men der kan se, der er stadig lidt forskellige items i nogle af dem. Der er stadig en masse sadler og alt muligt, og der er flere nametags. Dem tager vi bare lige med os, bare for at have dem. Så det er rigtig fedt, at jeg kan stå og fiske her og få en masse levels hen over natten eller noget, hvis jeg lige skal lige samle lidt fisk. Jeg tænker, vi på et tidspunkt måske skulle åbne en fiskebutik i Spawn. Det kunne rimelig sjovt, for nu har vi i hvert fald mega mange fisk. Desuden så har vi også fået skaffet os et æsel. Og det her æsel, det er sikkert for den her en. Det er et, vi har været ude i en jungle og skaffet. Ej, faktisk en savanne ude i en jungle. Mega langt væk. Og så har vi reddet den ned igennem nether, alt muligt for at få den helt hertil. Selvom, at hvis man flyver herover, så burde man kunne finde æsler. De plejer at være herude omkring. Ja, der er simpelthen æsler her. Men nej, det skulle simpelthen være et æsel, som var cirka 5.000 blok væk. Og det var min lille søster og min kæreste, der var rimelig opsat på
på, at det skulle være lige præcis det æsel. Så ja, det har været en kæmpe opgave, men vi har endelig fået det her over, hvilket er rigtig fint. Så hvis I nogen af jer har et godt navn til det æsel her, så kan I eventuelt skrive det ned i kommentarfeltet, og så skal vi eventuelt navngive det her æsel her i næste video der. Noget andet, der er så kommet, det her over bag vores lille ko- og forfarm her, det er, der er kommet et hus mere. Vi skal måske lige have lukket døren der. Nej, det skal vi ikke, vi skal lige kigge. Der er simpelthen kommet et hus mere, og det har to indgange. Her er der en lille altan og en terrasse, og så er sådan ligesom sådan en halvtag, man kan gå ind over. Og så lad os lige lukke der. Så kan I se, så har vi bare et hyggeligt hus her, hvor man også kan bo. Så ja, det begynder virkelig at tage form, den her by her, som vi er i gang med at lave. I kan nemlig over på vores idétavle her. Der har vi Anders, der skriver, at vi skulle bygge en by. Og Anders, jeg håber snart, du er ved at være tilfreds, for vi har bygget virkelig, virkelig mange huse. Vi er ikke færdige nu, vi skal nok lige have en smed og måske en slagter eller et eller andet. Sådan nogle forskellige sådan, man sige, ting, der skal være i en by. Vi er i hvert fald huse, hvor folk kan bo i, men vi mangler måske nogle af de lidt nødvendige steder, som ligesom skal være i en by. Så det er rigtig godt. Derover så har vi også fået fanget sådan en bette zombiegris her. Den er kommet til vores verden her gennem portalen. Og så har jeg simpelthen valgt at fange den, og så har vi valgt at navngive den for Kæv. Jeg kan ikke engang huske det før. Jeg tror, det var Skymax, der er min lillebror der, som synes, den skulle hedde Kæv. Og så valgte vi at kalde den for Kæv. Og den er vi simpelthen fanget. Og så har vi også fået bygget sådan en kant rundt til den her netherportal her. Og bygget sådan nogle store stolper her med ild i. Jeg synes, det ser hammer godt ud. Altså, det er mega, mega godt. Med sådan noget solsand her, der gør, at det bliver blå ild. Jeg synes, det er ret cool. Altså, overlig ild har jo altid været orange og rødt. Men nu i Minecraft er der kommet blå ild, og jeg synes, det passer mega, mega godt. Og hvis man har en eller anden bygning med en masse diamond blocks, og så også noget ild der, sådan noget blå ild, jeg tror, det kommer til at se mega, mega godt ud. Men vi skal have navngivet de der papegøjer der, og jeg tænker, vi skal have sådan nogle af de der leads der, så vi kan få dem herover. Så skal vi have dem herover i huset her. Så lad os se, at de der leads, der burde vi have i den her kiste. Yes, lad os tage tre af dem med. Og jeg kan ikke huske det. Seeds? Papegøjer godt kan lide. Det tror jeg, det er. Seeds. Så det kan være, at vi skal have parret vores papegøjer der, og eventuelt få skabt nogle flere unger. Men lige første omgang, så skal vi dem alle tre med over. Så vi går hen og sætter en snor på dig, snor på dig, snor på dig. Og se, kan vi godt bevæge jer? Okay, jeg tror faktisk ikke, vi kan bevæge dem, når de har snor på. Men vi skal lige op og stå, op og stå. Op og stå, op og vent. Kan jeg ikke få den her papegøje op og stå? Er det fordi... Nå, det er måske fordi, det er Trine, der hvad hedder det? Det er med hendes account, der er det ligesom hende, der er ejeren. Okay. Nå, så må vi nøjes med kun to af papegøjerne. Så skal vi nok lige have lavet et hul i gulvet, så vi kan få dem op. Okay, det her det bliver lidt spændende. Åh, der var en seng. Det var måske ikke lige det bedste sted at lave et hul i gulvet. Ved du, vi laver det lidt til den her side, så. Der var også et lamahoved. Åh, nej. Ved du, vi fjerner det der hoved der. Så kravler vi op. Sådan der. Følger I med, papegøjer? Kom nu. Og så åbner vi døren her. Lad os se. Kommer de med? De flyver godt nok. Men det ser ikke ud til, at de kommer med. Hvad hvis jeg går herud? Nej. Papegøjer? Hvad er det, I bilder jer ind? Okay, jeg har en anden idé. Vi laver bare en vej ud i siden her. Og vent, vi har farm den her vej. Vi gør det bagud. Vi laver en farm, eller en vej ud herover. Så burde vi ikke komme op i vores farm. Sådan der. Stakkels hus. Vi har lavet sådan en fin starterhus, og nu ødelægger vi bare gangen. Sådan der. Kom med, papegøjer. I er fri, eller ikke helt. I skal over jeres nye hjem. Kom, kom. Var I gode? I er simpelthen så gode. Se, hvordan de basker med vingerne. Det er fantastisk. Så skal vi lige herover og have åbnet døren. Og nu håber jeg... nu kommer jeg lige til at smadre den der kant der. Men nu håber jeg, at I godt kan komme med ind her. Sådan der. Jeg fjerner bare lidt døren for en sikkerheds skyld. Og vi går ud, og så placerer vi døren igen. Og whoopski. Velkommen til jeres nye hus. Lad os se, alle døre er lukket. Også herover. Perfekt. Velkommen til. Okay, lad os se. Vi skal have navngivet dem her. Og det første navn her, det er Alfix, som har skrevet, at den grønne papegøje skal hedde Geo. Og det var et rigtig godt navn. Så vi går lige over til den grønne papegøje. Hvor er du henne? Jeg synes næsten lige, den fløj hernede. Eller er det bare mig? Papegøjer. Hvor er I henne? Der er en rød der. Den grønne. Ej. Er de allerede begyndt at gemme sig? Okay, den røde, den hygger der. Den grønne. Er du hernede et sted? Jeg kan ikke finde den grønne nu. Nej. Det er, okay, vi laver lige her det andet nemtag klar. Så har vi den røde, som skal hedde Lulu. Så vi skriver lige Lulu her. Lulu, sådan der. Og det var, hvad hedder det, Mathilde, der har skrevet, at den skulle hedde Lulu. Så tak, Mathilde, til det, hvad hedder det, med det gode navneforslag. Ej, den røde kom der. Okay, så rød, du skal hedde Lulu. Og den grøn, du skal hedde Geo. Så vi har Lulu og Geo. Men vi tænker lige, at vi beder dem om at sidde ned hernede. Så de kan sidde og hygge sig der.
Så havde vi den sidste, den blå der. Og den blå, den skulle hedde Polly eller Magnus. Og jeg tænker, Polly, det synes jeg er et rigtig fint navn til en papegøje. Så vi skal lige løbe over og navngive den papegøje for Polly. Det ser altså lidt voldsomt ud med det her krater her i huset. Men værsgo. Bum. Vi har Polly, der er blevet navngivet nu. Og ja, lige indtil at min kæreste, hun har tid til at spille noget Minecraft, så må Polly blive boende hernede på ubestemt tid. Spændende. Ej, det ved jeg ikke, hvor spændende det er for Polly. Det er måske lidt synd for hende, men sådan er det i hvert fald. Og i hvert fald alle jer, der har skrevet nogle navne, så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I har skrevet de her navne. Der har været mega mange gode navne, og det var rimelig svært at skulle vælge. Men jeg synes simpelthen, at de her navne, de var rigtig gode, så jeg valgte at bruge dem i sidste ende. Og jeg håber også, I synes, det er nogle gode navne. Jeg synes, jeg brugte okay god tid på at sidde og virkelig og tænke dem igennem, hvad for nogle navne passede rigtig godt til. Og jeg synes, Geo, Polly og... hvad var det nu den sidste? Var det Lulu? Ja, det var Lulu. Geo, Polly og Lulu, det var nogle rigtig fine navne. Og det er nemlig sådan, at inde på Pranko-serveren, der har vi jo nogle ildreve. Og den ene ildrev hedder jo Lulu, så jeg synes, det var en lille smule sjovt, at vi havde en rød papegøje, der også hedder Lulu. Fordi det passer sådan lidt sammen. Men folkens, vi snakkede i starten af episoden om, at vi skulle have sådan nogle her, netherite tools. Og jeg har ikke rigtig noget netherite nu, så jeg tænker, vi har selvfølgelig fået den ene, der ikke doneret. Men jeg tænker, vi skal prøve at tage til nether, og den bedste måde at få netherite på, det tænker jeg er at bruge TNT. Fordi man kan selvfølgelig mene, men er det ikke lidt sjovere at bruge en masse TNT? Så lad os se, hvad har vi i vores keys? Vi har 52 gunpowder, det var okay. Lad os se, vi har også TNT i en eller anden keys. Jeg tror faktisk, den er herovre i et andet hus, at vi har en keys fyldt med TNT, der så lige flyver over. Sådan der, jeg synes det er sådan en creeper, men det gjorde jeg ikke. Gudskelov. Okay, lad os se, jeg mener vi har en masse TNT her. Vi har 61 TNT, og vi tager lige den der sidder uden på rammen. Vi kan lige putte en anden blok udenpå. Jeg er næsten blevet færdig med at tømme der kister, men I kan se, vi har 4 kister tilbage. Og turen, den går nu til nether, og vi har en stack og 8 TNT med. Det skal nok gå galt. Ej, bagligt. Det bliver mega, mega godt. Lad os se, vi skal... nok hen til... jeg tænker bare, at vi skal hen til spawnområdet, for der kan vi hurtigt komme ud af nether her. Og så skal vi bruge det her TNT til at mine, og til det, der skal vi bruge en flint and steel. Så lad os lige craft den, bare for at have den klar. Og vi kunne til lige tage noget. Okay, så lad os se, det er herover, hvor vi har en udgang. Sådan der. Og jeg kan se, der er blevet bygget lidt på den siden sidst. Ikke tosset. Nå, men vi skal rimelig langt ned i nether her. Lad os se, vi skulle vist helt ned på lag mellem 8 og 22 for at kunne finde det her. Og hvor jeg tænker ikke, vi skal gøre det ud over lavasøen. Lad os se, hvem vi flyver herudover. Der. Okay, lad os gøre det. Prøv at gøre det her. Så skal vi lige lidt længere ned under jorden. Og så håber jeg, at der ikke er en masse lava, der kommer ud over. Det vil være en lille smule trist. Så lad os se her. Jeg tænker bare, at vi går ned til sådan noget lag... ja, skal vi tage lag 14? Nej, det er måske lidt for langt ned. Jo, ved du, skal vi tage lag 14? Lag 14, det tænker vi gør det. Og så skal vi... det vi gør, det er, at vi laver... ah, ved du, tager lag 16? Og så det vi gør, det er, at vi laver den her mega lange gang her. Og så skal vi bare fylde den op med TNT. Jeg ved ikke, hvor langt skal vi lave den? Jeg tænker, vi laver den okay lang. Og jeg ved ikke, hvor tit skal man placere TNT for at kunne finde det. Vi prøver bare med 3 bloks mellemrum. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Og 1, 2, 3. Ved du, jeg vender tilbage, når jeg placerer det her TNT her. Og så skal I se, når vi skal prøve at tænde det. Vi prøver at tænde det. Bum. Nu kommer jeg til at sætte den ovenpå. Sådan, vi tænder det. Og så går vi lige lidt tilbage. Nu bliver det spændende at se, om det her det udhuler et stort nok område hele vejen hen. Så vi kan finde noget. Det er jo lige der. Ej, det går jo mega godt. Ej, okay, vent. Fortune, virker det? Nej, vi skal smelte det. Okay, så vi har fået 3 stykker her. 1, 2, 3. Og jeg kunne faktisk se, at der var noget længere henne. Ikke tosset. Ej, hvor fedt. Og vi fik også en achievement for at finde netherite. Super fedt. Det er første gang, jeg prøver at finde netherite. Og jeg synes faktisk, det er gået mega godt indtil videre. Damn, det var alle forventninger. Og det er vist noget med, at grunden til, at vi bruger TNT, det er fordi, at det kan ikke blive sprunget i luften af TNT. Det er lidt ligesom, hvad kan man sige, en form for diamant. Så det er ikke tosset. Der er et enkelt stykke TNT, der ikke sprang i luften. Det kan være, at vi skal lade være med... og ved der er 3, det fungerede egentlig okay. Lad os se. Nå. Men du, det ser ud til, at jeg skal fortsætte med den her gang her. Og så... der ligner det, at der har været nogle andre hernede af mine. Ej ja. Jeg tror faktisk, der er nogle andre spillere, der har været nede af mine efter netherite her.
Cool nok, cool nok. Men ved du, det vi gør, det er, at jeg fortsætter på lag 16 her. Der fortsætter jeg lige ud i et stykke tid. Og så får jeg placeret en dejlig masse TNT. Oj! Og så fandt vi Netherite. Og så vender jeg tilbage og viser, når vi skal lave eksplosion. For det er det, jeg synes, der er sjovt. Så jeg vil, hvad kan man sige, klippe alt det kedelige fra. Og så får jeg lov til at se det sjove med eksplosionen. Det her, det skal nok gå galt. Jeg har placeret cirka en stack TNT, og det her, det bliver mega insane. Jeg lavede den her gang virkelig langt derned med masser af TNT, og jeg har placeret dem lidt mere end bare hver anden tredje stykke. Så det er rimelig godt. Plus, så har jeg gjort det den der vej der, og så har jeg lavet sådan en kæmpe eksplosion lige her. Så det vi gør, det er, at vi tænder den der, den der, den der, og så løber vi bare herned. Vi skal bare væk. Det her, det kommer til at sige bum. Kæmpe bum. Og det larmer. Nej, der kommer lava ned fra loftet. Åh nej. Oh, vi flyver lige herover. Der er Netherite i loftet. Yay! Der skal, det skal vi simpelthen op og have. Og hvad der, jeg tænker, vi lige gør sådan her. Whoops, skal vi have 8 Netherite. Ikke tosset, ikke tosset. Vi skal bare lige passe på, at det ikke falder i lava. Jeg tror faktisk, det er noget med, at Netherite, det ikke kan brænde. Hvis jeg ikke tager helt fejl. Det tror jeg faktisk. Lad os se, kan vi spotte noget? Der er noget soul sand. Der! Der er noget derovre. Men hvis vi lige har tjekket. Vi har noget mere her. Og den blev ikke engang færdig, den her. Kan vi lige hoppe op? Vi tænder lige den der ene der. Og så snupper vi lige den her. Haps. Så vi er oppe på 10. 11 nu. Og det springer bare videre, den der. Springer bare videre. 11. 12, 13 med op deroppe i loftet der. Ej, hvor fedt. Nå, men det ser ud til, det her TNT, det, der har jeg måske lige sparet lidt på det. Fordi det kan ikke helt nå hinanden. Men lad os lige prøve at snuppe det der. Vi er på 11 nu, og vi skal vist have rimelig mange stykker, bare for at kunne lave alle vores tools. Og hvis tænker også, at vi næsten skal have gjort det på vores armor, for Netherite armor. Det ser altså også en smule cool ud. Hvad med mine sko? Vores sko er gode. Bukser, de er også okay. Og hjelm, den er faktisk også okay. Vi mangler bare lige måske noget Protection 4 og noget mending, så ville det være tip-top. Men det ser ud til, at den her vej, den ender her. Okay, ved du, så prøver vi lige at flyve tilbage her. Og lad os se, vi lander lige herover. Der havde vi et stykke Netherite mere, så er vi på 14. Og det er vigtigt lige at tjekke rundt om Netherite'en der. Ja, fordi præcis nogle gange, så kan det være, at der er mere. Lad os lige tjekke, om der er noget mere. Nope. De spawner nemlig op til 3 stykker samlet. Jeg tror ikke, de kan spawne mere end 3 stykker. Så 1-3 stykker, det synes jeg også er okay. Nå, men nu skal vi lige løbe lidt rundt. Og der kan være, der er noget, der gemmer sig i lavaen inde i. Men ved du hvad, vi krydser fingre for, der ikke er, at vi ikke er så uheldige. Der er et enkelt stykke Netherite her. Whoops, det snupper vi også lige. Og det handler om både at kigge ned i gulvet, i loftet og i væggene. Egentlig bare over det hele. Lige under noget gravel og sådan noget. Det kunne jo være, at der var et enkelt stykke Netherite. Lad os se, der gemmer der sig noget bagved. Det ser ikke sådan noget. Okay, det ser ud til, at den andens vej, den gik en smule bedre. For her, der er der ikke rigtig noget Netherite. Så vi kom op på 16 stykker af det her Netherite her. Så det er ikke tosset. Så lad os prøve at hoppe tilbage og se, hvad vi kan prøve at bruge det på. Jeg har smeltet det her Netherite her, og vi har fået 16 af de her scraps. Så lad os lige snuppe noget guld. Vi har en dejlig masse guld der. Og så lad os gå ind i et crafting table herover. Så lad os se her. Netherite, hvordan fungerer det nu lige? Vi går ind i den her, og så søger vi Netherite. Der, okay, det er simpelthen bare, at vi skulle have 4 af hver for at lave en. Okay, så vi har fået 4 Netherite nu, så vi kan opgradere 4 af vores tools, eller 4 ting på os. Og jeg tænker, vores boots, de er egentlig perfekt. De mange kun featherfalling og mending selvfølgelig. Så jeg tænker, vores boots, nej, vi skal ikke bruge den her, vi skal bruge den her smithing table her. Så vores boots her, dem laver vi til Netherite. Oh yeah. Og vi laver vores bukser til Netherite. Yes, yes. Og vi laver vores hjelm til Netherite. Yes, yes. Damn, nu ser vi jo drøn godt ud. Og jeg har egentlig overvejet lidt. Har vi egentlig en diamond chest plate? Nej, det har vi ikke. For det kunne egentlig se mega episk ud at have et fuldt sæt Netherite. Men det der, det må vi altså lige undvære. Så i stedet for, så tænker jeg, at vi laver en af vores pickaxes til Netherite. Og eller vi kunne også lave vores skovl. Nej, ved du, jeg laver min pickaxe. Lad os se, vi tager den her silk touch pickaxe. Nok den, jeg bruger allermest. Nu skal jeg ikke bruge den der igen. Jeg skal bruge smithing table. Sådan her. Og vi har nu en Netherite pickaxe og en Netherite axe. Netherite bukser, sko og hjelm. Damn, vi er seriøst bare begyndt at blive rimelig stacked inde på serveren. Så jeg skal mangle lige 2 stykker Netherite. Bare for vores anden pickaxe og vores skovl her. Også Netherite. Og så skal jeg skaffe noget mere mending. Jeg har været heldig at fiske. Se, har jeg ikke en enkelt mending-bog tilbage? Niks, det havde jeg ikke. Men jeg har fået mending, eller jeg har jo mending på mine vinger, mending på min økse, og jeg har mending på min fiskestang. Og så har jeg selvfølgelig også fanget en masse buer og fiskestænger her med mange af dem, de har mending på sig.
Jeg ser, om vi lige kan finde en der. Fiskestang med mending. Bue med mending. Lad os se. Den her har mending. Ja, men det er ikke, fordi vi kan bruge så meget det der mending. Fordi det sidder egentlig lidt fast på de der items der. Og vent. Noget, jeg kom til at tænke på. Der er jo den der grindstone. Den her. Hedder det en grindstone? Jo, det hedder det. Der kan man jo gå hen med et item og trykke, og så få XP'en tilbage. Hvad hedder det? Hvad hvis vi går hen og gør det med sådan en bue her? Kan man det? Jeg skal se. Kan man lægge den ind? Og så få... det kan man! Kan jeg få Curse of Vanishing af? Kan man det? Nej. What? Okay, så det betyder alle år. Damn, den her bue, den er godt nok en sin Flame Infinity Power Punch Unbreaking. Hold nu op. Det var da godt nok en vild bue. Men hvad med den der, lad os se, den der. Hvad der, vi tager lige alle de der buer der. Vil vi to en bare lige kunne gøre det her? Og så få en masse XP. Det kan vi rent faktisk. Ej, hvor smart. Okay, jeg tror lige, jeg har fundet ud af et eller andet 200 IQ move. Så hvis man kunne tænke sig at komme i level 30, eller i hvert fald bare få noget ud af alle de her buer her, jeg har fisket, så kan man simpelthen bruge den der grindstone. Se, det er bare smart. Og vi har også lige en fishing rod her. Super. Og man kan også bare bruge det til at få fjernet en chance items. Jeg ved ikke, har vi... Vi har... Okay, det er en syg nok skål. Det er min gamle skål. Hvad hedder det? Vi tager den her diamanthakke her. Så man går ind i den her grindstone, og... Ja, så fik vi XP'en tilbage. Åh, man lærer sgu noget nyt hver dag, faktisk. Det kan man. Det er mega smart. Jeg vidste godt, man kunne med tools, men jeg vidste ikke, man kunne med buer og fiskestænger. Det er da rimelig smart, fordi jeg får rimelig mange buer og fiskestænger af at fiske i den der farm, der når bare står om natten og bare giver den fuld gas. Altså, så får man sindssygt mange af de her fiskestænger og buer der. Det kunne også være, man skulle overveje lige at have en bueshop. En fiskestang bueshop med fisk også. Det ville kunne et eller andet. Det kunne være en lille smule cool. Men faktisk, jeg vil runde videoen af her sammen med vores meget, meget fine æsel her. Så faktisk, hvis I der sidder derude og har et mega godt navn til det æsel her, så smid lige en kommentar med det, så kan I skrive ja, et navn til den, og så kan det være, det er jer, der kommer op på skærmen og får et shoutout med, at jer, der fandt på navnen. Og hvis I sidder derude og har nogle gode idéer til, hvad vi skal bygge herinde på serveren, så smid en kommentar med det, så kan det være, det er dig, der kommer op på den her tavle her, og så kan det være, det er dit projekt, vi bygger. Men faktisk, jeg vil i hvert fald sige tusind tak, fordi I er med på den video. Det har været en fornøjelse at lave den til jer. Og jeg håber, I alle sammen har det rigtig dejligt ud. Vi ses i næste video. Hej hej!